Yes, goddag og velkommen til den første screencast, som jeg har valgt at lave om storytelling og retorik. Øh, jeg har været løbet ind i nogle teknologiske problemer med at få det her til at virke, så jeg når kun at få den ene screencast ud i dag. Det er så den, der drejer sig om storytelling, der vil tage udgangspunkt i den her bog af Claus Fogh, samt en anden bog af Ole Thyssen, som jeg desværre ikke har heroppe på kontoret, så jeg kan vise den foran skærmen. Den anden halvdel sætter fokus på retorik, og specielt det ethos-begreb, som Elisabeth Hoff Clausen fremfører. Det vil vi så fokusere på i den anden screencast, som senest kommer ud på mandag. Jeg beklager. Men jeg har valgt sådan at forholde mig sådan lidt løst og uformelt til stoffet, og egentlig bare sådan gennemgå teksten og hovedpointerne fra teksten, sådan lidt i almindelig taleform. Og så jeg vil egentlig bare køre på. Pointen i den her bog af Claus Fogh og Christian Butz og en, der hedder Baris Jakaboilu eller lignende, er, at historier eller storytelling, fortællinger, tegner et billede af virksomhedens kultur og værdier, helte og fjender, kan man sige. Det er sådan helt centralt. Vi bruger brands til at fortælle historien om os selv, sammen med andre kulturelle artefakter, og det er derfor, at det er så vigtigt, at brands de knytter an til historie, der kan bruges af målgruppen, altså som målgruppen kan bruge til at konstruere deres egne, kan man sige, historier. Så vi bruger brands performativt, kan man sige. Og det er sådan det fokus, man skal have for øje, når man analyserer med den her teori. Yderligere så er det sådan en meget letskrevet, letbenet bog, der indeholder en masse gode modeller. Måske vil jeg vise nogle af dem lidt senere, som man kan bruge. Jeps. Og der bliver sagt nogle rigtig gode ting i bogen. Nogle ting, der eksemplificerer, kan man sige, vigtigheden af at knytte en historie til ens budskab, hvad enten det drejer sig om et brand eller et produkt. Der er det her, hvor de skriver, vi legitimerer med hjernen, men køber med hjertet. Altså produktet, det skal være i orden, så vi rationelt kan stå inden for vores valg, men det er hjertet, der så tager over, når vi i stedet for normal bordsalt eksempelvis køber saltflager fra Middelhavet til den mangedobbelte pris. Det er altså markerparret storytelling og brand, der er i spil her, og forholdet mellem dem, det er jo, som de skriver, at storytelling, det er midlet, og branding, eller produktsalg, værdiskabelse, kald det hvad du vil, det er målet. Og det er også den tilgang, design af websites har, i hvert fald de kommercielle af slagsen. Jeg kommer ind på det lidt senere med Ole Thyssen-teksten, at der er forskel på de her sådan kunstneriske tekster, og så tekster, der tjener kommercielle interesser, for eksempel. Og forskellen er, at de tekster, der tjener kommercielle interesser, de er opbyggelige på den måde, at de fordrer en aktivitet af brugerne, mens modernistisk lyrik for eksempel sagtens kan være tekster for tekstens skyld. Men lad os komme tilbage til det senere. 4 elementer, der er helt centrale i storytelling, det er budskabet, det er konflikten, det er rollefordelingen, og det er handlingen. Det kan man se som sådan nogle faste grundelementer, der kan bruges som checkpunkter, når man skal analysere, eller når man skal redegøre for et historieforløb på en website. Og det er jo ikke, altså det kan man bruge på alle websites, det her er mit, kan man sige, er pointen, ikke? Man skal kigge efter
jamen, hvad er budskabet? Hvad forsøger det her website overhovedet at kommunikere ud? Det kan vi finde ud af ved at lave tekstanalyser af sitet. Vi kan gøre det gennem ved at lave, hvad kan man sige, interview med med afsenderen af budskabet på websitet. Altså yderligere det er en forudsætning, at vi har et klart budskab, som vi kender som afsender. Og det er så gennem historien, at vi skal få modstanderen til at forstå budskabet. Så historien er altså et middel for at kommunikere det her budskab ud i en form, som man forstår. For vi forstår de her klassiske fortællinger, fordi de er en del af vores, en del af den menneskelige kultur simpelthen. Det går igen i alle kulturer, at vi fortæller historier, der har den her opbygning, den her klassiske opbygning, som der bliver redegjort for i de 2 tekster, og som vi vil komme nærmere ind på. Og midlet er budskabet, eller historien er midlet til budskabet, hvad enten det er et religiøst budskab, eller et budskab som prøv lige at købe det her produkt, eller et budskab som, jamen prøv lige at købe, kan man sige, prøv lige at købe ting, der har vores brandværdi på, for vi har de samme værdier, som du eksempelvis har. Yes, det var budskabet. I må lige undskylde, at jeg kigger i mine noter, men det er lidt nødvendigt. Konflikten er så det, der driver plottet, kan man sige, i den gode historie. Vi søger altid balance og harmoni, og det er derfor, de her konflikter virker på os. Så vi kan, så fordi at vi har det her drive for at få tingene tilbage i balance igen. Derfor skal en god historie have en konflikt, før at vi overhovedet engagerer os i den. Der sker forstyrrelser, som vi gør alt for at genoprette. Det kender vi også fra vores hverdag. Rollefordelingen, den vil jeg ikke sige så meget om. Den bliver vist ret klart gennem modeller i den her bog. Altså, men den er også meget sådan, det handler meget om det samme, som vi kender fra eventyrmodellen, hvor de her roller så, kan man sige, typisk symboliserer mere abstrakte ting. Jeg ved ikke lige, om jeg kan komme op med et eksempel. Altså det kan for eksempel være, jamen jeg kan bare bruge eksemplet fra bogen, ikke? Altså hvor i Robin Hood, der eksemplificerer prins John, han eksemplificerer magtmisbrug, og for, kan man sige, og Robin Hood, han er det instrument, der skal få den her korruption, der sker i verden gennem ja, den som prins John symboliserer. Han er den, der skal genoprette ordenen og skabe harmonien ved at komme den her korruption, der sker til livs. Så det er rollefordelingen. Rollerne er funktioner, kan man sige, der bruges til at få budskabet kommunikeret ud. Handlingen. En historie eksisterer i form af sin fremadskridende bevægelse i et afgrænset tidsforløb. Altså der skal være tiden, altså den foregår i sådan et, kan man sige, i sådan et vakuum, og handlingen den er typisk kausal, og den er baseret på årsag virkning, der skal være troværdige for os, for at vi køber den. Så den skal bestå af ting, som vi kan genkende fra vores egen livsverden, hvor vi tænker, okay, ja, men når man gør det der, så er det troværdigt, at det får det her til følge. Skal jeg lige se, hvad der står her.
Jo, så er der den her fortælletest, der er på side 45, som ligesom, som også er ret god. Fortællermodellen, som I kan se her, den vil jeg ikke gøre så meget ud af, for I kan også bare læse det i bogen. Fortælletesten er altså sådan 5 spørgsmål, som man kan bruge, når man analyserer historier, som man kan bruge til at, sådan at finde ind i mekanismen af historien. Det er sådan, den her tekst her, dens mål er jo at forklare mekanismerne i en historie, hvordan en historie formår at kommunikere et budskab ud. Og der kan man spørge sådan, jamen, hvad er anslaget i historien? Hvordan bliver konflikten præsenteret? Hvad er historiens point of no return? Og hvad er historiens klimaks? Hvordan toner historien ud? Og hvordan præsenteres moralen? Og der har vi det jo. Altså man kan jo også vente den om og sige, at det her, der præsenterer vi jo de ting, en historie skal have. Den skal have et anslag. Bum. Vi er her, og det her, det er temaet. Det skal læseren vide på det niveau. Hvordan bliver konflikten præsenteret? Det er det der med, at den skal have en konflikt. Vi skal købe det der med, jamen det her, det er et problem. Det skal vi gøre noget ved. Vi skal købe den her præmis, kan man sige, om at korruption er forkert. Dermed køber folk konflikten, hvis de er enige, og hvis de giver mening for den, og hvis det er realistisk. Hvad er historiens point of no return? Vi skal have etableret den her konflikt til, at den er så problematisk, at helten ikke har noget valg. Han er nødt til at agere. Hvad er historiens klimaks? Det er så det endelige opgør, kan man sige, hvor helten han løser problemet, eller hvor hvis historien vil fortælle, at problemet er så stort, at man faktisk ikke kan gøre noget ved det. Altså at hvor skurken vinder, ikke? Og hvordan toner historien ud? Hvordan præsenteres moralen? Det drejer sig om det her med, hvordan lukkes sløjfen? Hvordan cementeres moralen? Og det er klart, det sidste punkt er også meget vigtigt, fordi ellers så ryger budskabet, altså ellers så går budskabet fløjten. Godt. I et virksomhedsperspektiv, det er de jo også inde i, altså der drejer det sig om, at der er det, der hedder en kernefortælling. Altså det er en fortælling, der knytter sig an til et eller andet brand. For eksempel viljen til sejr, som vi kender, som er Nikes kernefortælling. En kernefortælling, den kan man sige, den udstikker retningen for hele virksomheden. Storytelling foregår jo både på corporate brand og på produktniveau. Det er bare vigtigt, at corporate branding på produktniveauet ikke modarbejder, kan man sige, kernefortællingen. Så der skal sådan være sådan en stringens i de historier, man kender, og det er jo særligt, kan man sige, det er jo særligt problematisk ved de her kæmpe virksomheder, vi ser kommunikere på nettet, som har et brand, men også en række forskellige subbrands, der henvender sig til forskellige målgrupper. Tricket er det der med at kunne henvende sig til forskellige målgrupper, samtidig med, at man har en kernefortælling, fordi det bliver problematisk, hvis man begynder at komme med sådan modsat